Hej, jeg hedder Johannes, Så jeg hedder Lukas. og sammen har vi skabt det her spirituelle og astrologiske fællesskab. Og det har vi gjort, fordi vi forsøger at forstå os selv, og vi vil gerne give jer nogle muligheder at forstå jeres sind, og vi vil alle sammen gerne forstå det samfund og det liv, vi alle sammen er en del af. Når du bliver en del af det her fællesskab, så får du en masse astrologiske oversigter. Du får nogle ugenlige oversigter, nogle månedlige oversigter. Du får også en masse astrologiske artikler, omhandlende samfundsmæssige tematikker og politiske tematikker. Alt sammen for ligesom at forstå det, vi er i sammen. Ja, vi har ligesom sørget for at lave det både kollektivt og personligt, sådan så at man kan bruge det til lidt af hvert, og sådan så man ved, hvad sker der på himlen, så man bedre kan forstå den verden, vi lever i, og den tid, vi lever i. Fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at den er turbulent på mange områder. Og derfor kommer vi til kontinuerligt at lave opdateringer, videoer, artikler, hvor vi fortæller om himlens rytme, men også hvordan himlen og himlens rytme påvirker hver stjernetegn, for eksempel. Og derudover så har vi sørget for at lave et community, sådan så at både vi kan interagere med jer, men også sådan så I kan interagere med hinanden, fordi at vi synes virkelig, det mangler det der med at få samlet mennesker, der er, ikke astrologer kun, men mennesker, der er interesseret i astrologi, mennesker, der er interesseret i spiritualitet, og mennesker, der er interesseret i at forsøge at finde ud af, hvordan vi gør den her verden til et bedre sted. Præcis. Det koster kroner om noget land, og der får du simpelthen bare alle oversigterne og alle artiklerne, og så får du også mulighed for at være en del af det her fællesskab, hvor du kan stille alle dine spørgsmål. Det kan være personlige spørgsmål, det kan også være personlige historier, men det kan også være teoretiske, både om spiritualitet, men også om astrologi. Ja, du kan både stille de andre medlemmer spørgsmål, du kan stille os spørgsmål, vi kommer til at lave Q&A's, og vi kommer til at gå på live, vi kommer til at lave mange forskellige ting i forbindelse med den her platform.